Rosalie, what have you done now? Præsten tror efterhånden ikke sine egne ører, for Rosalies konto for syndsforladelse er langt fra den eneste, der er overtrukket. Men med 7 børn og en flyvegal mand er hendes økonomi mere end anstrengt. Fear not, Earthman, for I am Severiano from the planet Gothia.